der er barsk. Vi er i talibanernes kerneland. Vi er der, hvor internationale styrker slås med religiøse fundamentalister og brutale narkobaroner om magten. Danskerne er en del af den internationale styrke ISAF, der skal skabe sikkerhed i det krigshærgede land. En her fem, de kan knække mod vest med henblik på at gå ind i Golf 2-skib. Vi nærmer os den landsby, som soldaterne i dag skal ind og besøge. Det gør vi for at vise, at ISAF er venlige, og at vi er fredelige over for dem, og vi i virkeligheden kun ønsker at samarbejde med dem. I lokalbefolkningens øjne, så er vi en stamme ligesom Taliban. Og den stamme, der er stærkest, det er den stamme, der har lokalbefolkningens tillid. Så det gælder om at være stærkest og at være til stede. Som delingsfører har Richard ansvaret for 27 af de alt små 300 danske soldater, der lige nu er i Helmand. Som fører for en spejderdeling er det soldater, der ofte er i forreste linje. For mig er det en ganske naturlig ting at blive udsendt. Jeg tror på, at der er en naturlig lyst og trang i alle mennesker til, at når man lærer noget og træner noget, så har man inderst inde også en lyst til at afprøve det i praksis. I min optik er det her næsten den eneste måde, man